Hej, jeg hedder Per Holbro. Velkommen til Hjørnesparket Islams Sande DNA. I min video om Jizya er 17.8.13 igen kommet på banen. Han spørger: en ting, som du siger, som er ret vigtig, er, at vers som Surah 2:56 er abrogeret på grund af 9:5. Kan du bevise dette med eventuelt kilder? Og ja, det kan jeg godt. Men du skal nok forberede dig på, at det bliver en lille smule besynderligt. For de såkaldte lærde er nemlig lidt uenige. Ikke som sådan uenige om, hvorvidt verset er abrogeret, men mere uenige om, hvorvidt de vil kalde det abrogeret, altså om de vil bruge udtrykket abrogeret. Og hvis du synes, det lyder mærkeligt, så se med her. Hele begyndelsen af Surah 9 er en befaling, der strider mod Surah 2:56. Og det i sig selv er jo en indikation på, at verset må være blevet abrogeret. En anden mulighed er selvfølgelig at anerkende, at Koranen er selvmodsigende. Men lad os nu lige se på det alligevel. I min video, der gør jeg det klart, at jihad er en befaling om at bekæmpe alle, der ikke vil konvertere til islam. Hvis du er politist, så er det enten konvertering eller at miste hovedet. Hvis du er kristen eller jøde, ja, så har du en tredje mulighed, nemlig at du kan underlægge dig muslimsk overherredømme og betale jizya. Det fremgår jo tydeligt af Surah 9, 1-5 og Surah 9, 29. Og sidstnævnte skal vi da lige have Ibn Abbas' forståelse af. Kæmp mod dem blandt skriftens folk, jøderne og de kristne, som hverken tror på Allah eller på den yderste dag, eller på paradisets lyksalighed, og som ikke forbyder det i Toraen, som Allah og hans sendebud har forbudt, og som ikke bekender sig til den sande religion, ikke underkaster sig Allah gennem trosbekendelse om Allahs guddommelige enhed, indtil de betaler værneskat med egne hænder, stående fra hånd til hånd, i underlæggelse, fornedrede. Det vil altså sige, at kristne og jøder, som ikke har lyst til at dø, og som heller ikke vil konvertere til islam, ja, de skal altså betale jizya. Og formålet med jizya er, at de skal fornedres, det vil sige, at de skal forstå, at de er i en lavere klasse end muslimerne. Men derudover, så er der også flere andre passager, der understøtter, at Surah 2:56 er blevet abrogeret. For eksempel Surah 9:73. O profet, kæmp mod dem, der fornægter troen og hyklerne, og vær barsk over for dem. Deres hjemsted er helvede, sikkert sørgeligt endemål. Dem, der fornægter troen, det må jo være dem, der ikke vil være muslimer, ellers så giver det her vers jo egentlig ikke så forfærdeligt meget mening. Og det er der også lige præcis, hvad Ibn Abbas siger om det her vers. O profet, kæmp mod dem, der fornægter troen med sværd, og hyklerne med ord. Vær barsk, vær hård over for dem mod begge parter med ord og handling. Deres hjemsted er helvede, deres endestation er helvede. Sikkert sørgeligt endemål, de vil nå til. Så muslimerne befales altså her at være barske mod ikke-muslimer og kæmpe mod dem. Ikke bare med ord, fordi det er jo det, der hører til i forhold til hyklerne. Nej, de ikke-troende, de skal bekæmpes med sværd. Men hvordan får man det til at hænge sammen med befalingen fra Surah 2:56? Ja, her har Ibn Abbas sandelig også noget at sige. Der er ingen tvang i religionen. Ingen fra bogens folk og magianerne må tvinges til at tro på Allahs guddommelige enhed efter arabernes erfavnelse af islam. Retledningen er tydelig fra vildfarelsen, tro fra vantro og sandhed fra falskhed. Det følgende blev åbenbaret om Mundir ibn Sawi al-Tamimi, de der afviser de falske guder, djævelens befaling og dyrkelse af afguder, og tror på Allah og det, der er kommet frem fra ham, har grebet fast i et stærkt håndtag, har taget til sig, der er ingen Gud foruden Allah, der ikke kan gå i stykker, vil aldrig ophøre, forsvinde eller ødelægges. Det siges også, at dette betyder, for ham, der tror på det, vil paradisets lyksalighed aldrig ophøre, og han vil aldrig blive taget ud af paradis, ej eller vil han ødelægges ved ophold i ilden. Allah er althørende af denne tale, og alvidende om dets belønninger og lyksalighed. Så Ibn Abbas, han siger altså ikke, at
verset som sådan er blevet aflyst, at det ikke gælder længere. Men han siger, at det kun gælder for bogens folk og magianerne. Sidstnævnte eksisterer, så vidt jeg ved, ikke længere, så dem kan vi se bort fra. Selvom Sura 2.256 er klokkeklar i sin formulering, så indsnæver Ibn Abbas altså verset til, at det kun omhandler kristne og jøder. Andre må stadig gerne tvinges ind i islam. Læg mærke til, at Ibn Abbas forstår teksten sådan, at kristne og jøder må ikke tvinges ind i islam. Det vender vi tilbage til om lidt. Abu Bakr Muhammad ibn Abdallah skriver i Ahkam al-Quran, volume 1 og side 232-234. Ingen tvang er en fordømmelse af at tvinge folk til at gøre ondskab generelt, men at tvinge folk ind i sandheden er en religiøs forpligtelse. Bliver den vantro dræbt for noget som helst andet end på baggrund af hans religion? Profeten sagde, jeg er blevet befalet at kæmpe mod folkene, indtil de vidner om, at ingen har ret til at blive tilbedt foruden Allah. Denne hadith er taget fra Allahs ord. Kæmp mod dem, indtil der ikke er mere tumult, og religionen alene er Allahs. Det er så Sura 293. Hvis nogen spørger, hvordan kan folk tvinges ind i sandheden, når tvangen i sig selv indikerer krænkelse af viljen hos den, der tvinges, så er det første svar, at Allah sendte Muhammed for at kalde folk til ham, vise vejen til sandheden, tåle megen skade, indtil beviserne på Allahs sandhed blev manifesteret, og hans apostle blev stærke, befalede ham at kalde folk med sværd. Derfor er der ikke længere nogen undskyldning efter at være blevet advaret. Det andet svar er, at folk først tages til fange og tvinges, men når islam bliver udbredt, og de blander sig og får venner, så bliver deres tro styrket og bliver til sidst oprigtig. Så her bliver verset altså fuldstændig vendt på hovedet. I stedet for at forstå det sådan, som det står, altså at der ikke er tvang i religionen, så skal det pludselig forstås sådan, at der er tvang i religionen, men at den tvang, der ikke skal være, ja, det er den tvang, som går i modsat retning af islam. Man må altså gerne tvinge ind i islam, men man må ikke tvinge ud af islam. Den udtalelse af Muhammed, som han i øvrigt refererer til, den kan findes hos Sahih al-Bukhari 2946. En anden væsentlig detalje i citatet fra Ahkam al-Quran, det er den her trinvise indføring i voldelig mission. Så længe muslimerne er svage, så skal de være fredelige, men så snart de er stærke nok, så skal de konvertere folk med magt. Ifølge Ahkam al-Quran, så er verset her altså abrogeret, mens Ibn Abbas blot indsnæver det til kun at være om bogens folk, det vil sige kristne og jøder. Men vent nu lige lidt, og her kommer vi tilbage til det, som jeg lovede før. Hvis kristne og jøder ikke må tvinges ind i islam, hvordan kan man så stille kristne og jøder over for valget mellem konvertering, døden eller underlæggelse, fornedrelse og jizya? Hvis jeg kommer med våben i hænderne og siger til dig, at du har følgende valgmuligheder: betal beskyttelsespenge, dø eller en del af min bande, er det så ikke tvang? Hvis verset ikke er abrogeret, så må der ikke være tvang. Hvis verset er abrogeret, må der gerne være tvang. Hvis verset ikke er abrogeret, men kun gælder for kristne og jøder, så må der altså ikke være tvang for kristne og jøder. Men Sura 9.29 fortæller jo tydeligt, at der gerne må være tvang for kristne og jøder. Og Ibn Abbas er, selvom han ikke bruger begrebet abrogation, så er han stadig enig i, at kristne og jøder ikke må tvinges. Men han siger samtidig, at kristne og jøder ifølge Sura 9.29 skal tvinges. Velkommen til islam.